Danmark er vi dygtige til at dyrke jorden. 60% af vores areal er landbrug, der forsyner os med kød og grønt. Men man kan også dyrke mad i havet, og endda på en måde, der er mere skånsom over for miljø og klima. Det er lige netop det, der sker her i den maritime nyttehave. En slags køkkenhave under vand. Det kan se ud på mange måder, men det er et sted, hvor der dyrkes fødevarer under overfladen. Over de sidste 5 år er der kommet flere og flere maritime nyttehaver i Danmark. I dag er der faktisk mere end 25 maritime nyttehaver fordelt over hele landet, og vores nabolande er også gået i gang. Og det skal vi være glade for, for de afgrøder, der dyrkes i de maritime nyttehaver, forurener og fylder mindre end husdyr og afgrøder på land, og så er de noget så fint som regenerative. Det vender vi lige tilbage til, hvad det betyder. Alle maritime nyttehaver passes af dem, som vi kalder for havbønder. Ligesom normale bønder skal havbønder sætte sig ind i det miljø, de dyrker deres afgrøder i. De skal forstå forholdene under overfladen, som påvirker deres afgrøder. De 3 primære afgrøder, som dyrkes i maritime nyttehaver, er blåmuslinger, tang og østers. Og de afgrøder er alle regenerative. Og nu kommer vi til det. Hvad betyder regenerativ egentlig? Uanset hvad vi spiser, påvirker det verden omkring os. Produktionen af fødevarer udleder CO2 til atmosfæren og næringsstoffer til jorden. Begge dele ender i havet. Muslinger, østers og tang er regenerative afgrøder. Det betyder, at når de vokser, så giver de mere til naturen, end de tager. Vi kan dyrke dem uden at tilføre noget til havmiljøet. De skal ikke fodres, de skal ikke medicineres, og de skal heller ikke gødes. Og de skal sjovt nok heller ikke vandes. Samtidig er de ekstremt arealeffektive i forhold til afgrøder på land, der ofte dyrkes på bekostning af vild natur. Med de her afgrøder kan vi få et stort afkast på meget lidt plads. Hernede, der hænger afgrøderne bare og passer sig selv i et tredimensionelt område under overfladen. Og mens de vokser så store og lækre, så skaber de et hjem for andre af havets dyr og organismer. De bruger nyttehaven som jagtmark, yngleplads eller deres hjem. Afgrøderne, de er altså med til at understøtte en høj biodiversitet. Når tang laver fotosyntese, ligesom planter på land, så optager den faktisk CO2 og udleder ilt. Og så vokser den hurtigt. Meget hurtigere end skov på landjorden. Og ikke nok med, at tang er en rigtig klimahelt, så er det også en fødevare med helt fantastiske muligheder, både gastronomiske og næringsmæssige. Vi skal bare lige lære, hvordan man bruger det i køkkenet. Tak. Vi har altså at gøre med ganske effektive middel i klimakampen, som har den store fordel, at mens tangen omdanner CO2 til ilt, forvandler den sig til fantastisk mad til mennesker på rekordtid. Både muslinger og østers er eksperter i at forvandle vores overskydende næringsstrømme til sunde fødevarer. Når de filtrerer det vand, der strømmer forbi dem og optager næring, er de med til at afhjælpe et stort problem med overdrevne algeopblomstringer i kystnære danske farvande. Algerne er essentielle for alt liv i havet. Men hvis der er for meget, skaber det en ubalance, og det er opskrift på død og ødelæggelse for havets økosystemer. Og havets økosystemer påvirker økosystemerne på land og omvendt. Det hele hænger sammen. Regenerativ havdyrkning betyder simpelthen, at vi genopbygger et sundt miljø i stedet for at forværre det. Og det lyder jo alt sammen meget godt. Men der er også udfordringer forbundet med at dyrke i havet. Og vi skulle meget nødig begå det samme fejl i havet, som vi har gjort på land. Så når I kommer på besøg, så skal vi også snakke om ting som monokultur, næringsophobning og forurening. For det er vigtige emner at overveje, hvis man vil dyrke fødevarer. At være havbonde er ikke et skrivebordsarbejde. Så tag praktisk tøj på og vær klar på at få våde hænder. Desuden skal I pakke tasken med madmod, for vi skal selvfølgelig også smage på råvarerne. Hvis de regenerative afgrøder skal gøre en forskel, så skal de på middagsbordene derhjemme. Og det er kun en god ting, for de smager helt vildt godt.